perfekt til laden, men klarer sig også fint i marken. Morten Damsgaard tester læssetraktor fra Case IH. Velkommen til Power Gear. I den udgave, der er vi ude på læssetraktoren med stort el. Dagens testtraktor er specielt bygget til at køre med en frontlæsser, men kan traktoren også bruges til markopgaver? Det finder ud af i den udgave af Power Gear. Velkommen til, og velkommen til Case IH Maxum 130 CVX. Som man nok hurtigt bemærker, så er lydniveauet på et absolut lavt niveau her i Maxum CVX. Når jeg kører her med stuparen med 10 km/t, 1500 motoromdrejninger, så ligger lydniveauet altså i det lave ende af 70 dB. Det er rigtig, rigtig flot, og det kan sammenlignes direkte over til lydniveauet i en personbil. Det er ganske imponerende, at der ikke er mere støj her i kabinen på Maxum CVX. Som sagt, så er testtraktoren da bygget til at køre med en frontlæsser. Men vi er så kommet i marken med en rigtig tung Lemken diskar på 4 meter. Og det klarer traktoren faktisk ganske udmærket. Jeg kunne godt tænke mig, at der var en frontlift på traktoren, så vi kunne hænge en ordentlig vægtklods i. Men når man tager traktorens udstyr i betragtning, så synes jeg faktisk, det er imponerende, at den lille 4-cylindrede traktor render så let afsted med diskaren. Vi kører noget plovjord og ved at gøre majs så bedre klar. Og det har traktoren slet ingen problemer med. Så det er helt sikkert, at frontlæsset traktoren her, den kan altså også udføre en del opgaver i marken, også flere, man lige regner med. Det går ganske, ganske udmærket. Den testede traktor er en multicontroller-traktor, og det betyder, at højre armlænd her, multicontroller-armlændet, det er fast integreret del i traktoren. Multicontroller-armlændet, det kender vi hele vejen op igennem Maxum-serien, gennem Puma-serien og helt op til Magnum-serien. Det er nøjagtigt det samme armlænd, der bygger op på næsten samme måde. Selve centrum i armlændet, det bliver vores kørehåndtag. Og her fra kørehåndtaget, der styrer jeg blandt andet farten. Jeg har en række funktioner her. Skift af kørselsretning, skift af grupper, jeg har lift, jeg har hydraulik. Rigtig, rigtig mange fine detaljer i vores kørehåndtag. Og ellers så har vi en række funktioner midt på armlænet. Det er sådan noget som differentialspær, firehjulstræk, valgte motoromdrejninger, og så videre og så videre. En masse række funktioner, der sidder lige her ved højre hånd. Det er rigtig, rigtig godt. Forrest på armlænet, der plejer vi at have en række elventiler til hydraulik placeret skråt her foran. Men på traktor, vi er stadig med i dag, der har vi altså mekanisk hydraulik. Så det sidder herovre ved højre dør. Og det viser endnu en gang, at det er en rigtig frontlæsset traktor, vi er stadig med. Altså en traktor, der er tiltænkt til at bruge 80% af tiden i en køresilo, og knap så meget tid i marken. Og så kan man sige, så er det måske bedre at have de mekaniske hydraulik herovre. Omvendt så har traktoren et elbetjent joystick, som vi kan bruge til frontlæsseren. Det skyldes, at der sidder to midterventilede ventiler på traktoren. Og det gør altså, at vi, når vi kører med frontlæsseren, så kan vi altså styre den elhydraulisk med joystick herovre. Og det er jo alt andet lige rarere, end hvis det var med et mekanisk håndtag. Den trinløse transmission i Maxum CVX, den er identisk med Puma CVX og Magnum CVX. Det er selvfølgelig lidt mindre transmission, men den er bygget op på samme måde med en dobbelt koblingsteknologi mellem de forskellige grupper. Og angående grupper, så skal man altså ikke skifte grupper, når du kommer fra landvejen til marken. Det styrer traktoren fuldstændig selv. Selve transmissionen, den styres enten med min kørehåndtag fra 0 til 40 km i timen, eller med min kørepedal. Her ovenpå kørehåndtaget, der har jeg skildpadknapperne, og med dem knapper, der kan jeg gå ind i tre forskellige forudindstillede grupper, og finindstille min fart. Det gør jeg med rullehjulet herunder. Og det betyder, at når jeg kører i marken, så kan jeg stille hastigheden, en maks hastighed til 10, 12, 13 km i timen. Og når jeg så træder kørepedalen helt i bund, så kører vi maks 13 km i timen, eller skubber kørehåndtaget helt frem, og så kører den maks 13 km i timen. Det fungerer virkelig godt. Kabinen på Maxum CVX-serien bliver delt med storebroren i Puma-serien. Og det betyder altså, at på den her 4-cylindrede traktor, der får vi en dejlig stor, rummelig kabine, hvor der er rigtig meget udsyn. Det er kun en 4-stolpe kabine, og det er altså lige meget, hvor man kigger hen, så er der rigtig god udsyn til, hvad der sker uden for traktoren. Det kan jeg rigtig godt lide. Der er gode finesser inde i kabinen, der er blandt andet rigtig godt passagersæde. Kabinen på Maxum-serien er blevet opdateret, og det betyder blandt andet, at klimaanlæg og airconditioning i det her tilfælde er blevet flyttet heroppe i højre side af taget. Foruden radioen og arbejdsdyr, så har vi også fået to rum. Det er ganske fint. Og noget, der er rigtig fint, det er, at vi har 12 volt stikflytte herovre. Det betyder, at når min telefon er tør for strøm, så kan jeg let placere laderen i stikket her, og telefonen kan ligge i et rum her. Der er nemlig en kant, så telefonen ikke falder ud fra de rum her, og der er et skridsikker underlag. Jeg har set nogle af de nye case-traktorer, der er der enten placeret en radio her, eller måske et samtaleanlæg. Om det er værksted eller om det er fabrikens skyld, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald sådan her, det skal være. Der er masser af plads heroppe til samtaleanlæg og radio. Hernede, der skal vi have rummet til telefonen.
Selvom kabinen er godt indrettet til at læsse, er der plads til enkelte forbedringer. Jeg kan godt have en fodpedal til at indstille rattet med, fordi som sagt så er det en frontlæsset traktor, en rigtig frontlæsset traktor, vi er stadig med. Det betyder, at man skal mange gange ind og ud i kabinen. Og det er lidt irriterende, at jeg skal med min højre hånd herned og løsne rattet hver gang, jeg skal have det slået op eller sunket, når jeg kommer ind i traktoren. Ind- og udstillingsforholdene er rigtig gode på maksimum, og det skyldes altså, at vi har en rigtig stor og bred dør, fordi vi har den 4-stolpe kabine. Trinene er rigtig let tilgængelige, der er hurtig ind- og udgang. Sådan skal det være. I venstre side af traktoren ved ind- og udstigningen, der har vi rigtig smart holder her til vores hitskrog. Både gaffeltræk og krogen, den kan fint placeres her, lige hvor man går ind og ud af kabinen. Sådan skal det være. Over den anden side af trinbrættet, der har vi AdBlue-tanken og dieseltanken. Traktoren kører med AdBlue-tilsætning på FPT-motoren for at overholde de nye TFI-krav. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig smart, at Case har lavet en afskærmning her ned til vores AdBlue-påfyldningsdus. Fordi der kan meget hurtigt komme til at lægge ler og andet skidt hernede omkring påfyldningsdusen. Det er rigtig, rigtig fint, at der er en afskærmning. Oven på dieseltanken, der har vi en lille værktøjskasse. Men værktøjskassen, den sidder det rigtige sted. Den sidder lige her, hvor vi har brug for den, når vi går ind og ud af traktoren. Sådan skal det være. For at få adgang under den røde motorhjelm, så skal vi have fat i noget værktøj, enten en kuglepen, skruetrækker eller lignende. Det er lidt besværligt, men det er egentlig fint nok, fordi så kommer man ikke til skade, når motoren er i gang. Man åbner altså kun motorhjelmen op, hvis man virkelig skal noget ind under motorhjelmen. Og under motorhjelmen, der gemmer der sig en 4,4 liters fjerde powertrain motor, 4 cylinder, 4-ventil teknik. Motoren har SCR-teknologi, og det betyder altså, at den overholder de nye TFI-I-krav. Ikke TFI-F-krav, de kommer senere, men TFI-I-kravene. Og det gør den altså ved SCR-teknologi, som betyder, at vi indsprøjter AdBlue i motoren. Motorintervallet er noget af det højeste på markedet. Hele 600 timer for motorolie, motoroliefilter og brændstoffilter. Og motoren den har den smarte funktion, at i tomgang så går den kun ned på 850 omdrejninger. Men når vi forlader sædet og efter 30 sekunder, så går motoren helt ned på 650 motoromdrejninger. Når jeg løsner kabinen her, så går motoren helt op i lodret position, og der er ingen sidepærer på traktoren. Det er rigtig, rigtig flot, at på sådan en lille kompakt 4-cylinder traktor, der går motoren så langt op, at det er let at komme til at lave service på motoren. En ting, der ikke fungerer helt så godt, det er, når vi har en fabriksmonteret frontlæsser på, så bliver det lidt svært at få vores luftfilter af. Og man kan sige, at hvis vi kører rigtig meget med frontlæsseren, kan det godt være, at det bliver nødvendigt og skal samtidig at rense luftfilter. Måske helt skifte luftfilter. Men det kan bare ikke rigtig lade sig gøre, når frontlæsseren er på. Den er vi simpelthen nødt til at sætte af, hvis vi skal ind og lave service på vores luftfilter. På højre side af traktoren, der er der lidt adgang til vores batteri. Med en enkelt speed, så kan vi skubbe trinbrættet op. Og herinde under, der er der rigtig god adgang til batteriet. Det er faktisk sådan, at på storebrugerne i Puma-serien, der skal man have masser af barkeskruer løsne for at komme ind til batteriet. Det er slet ikke på Maxim-serien, så det kan CH altså også godt lave om på de andre modeller. Når jeg lukker trinbrættet ned igen, så er der god adgang til vores midtermonterede ventiler, som sidder herinde på siden af traktoren. Traktoren vi stedet med i dag er som sagt rigtig frontlæsser specificeret, det vil sige, at vi har mekaniske fjernlåsager, og så har vi dem her midtermonterede ventiler, så vi kan styre frontlæsseren elektronisk. Men det var måske værd at overveje at spare den midtermonterede ventil væk og købe traktor med elektriske fjernudtagen. For så kan man sige, at om så skal i marken, så skal du godt nok om at have dine slanger rykket ud til frontlæsseren, når du styrer dem bagfra. Men det var måske værd at overveje, fordi i marken har du pludselig mulighed for at kan specificere dine hydraulikventiler langt bedre. Du kan sætte timer på, sætte flow på, du kan være med til at styre en forholdsmusik osv. osv. Det er selvfølgelig til mange spørgsmål, men det er måske værd at overveje. Man kan sige, at den her måde kan godt fungere, men hvis du kører mere end 20% af din tid i marken, så var det måske bedre at overveje den anden løsning. Nu har jeg ikke brug for hydrauliktilkobling til den redskab, vi er i marken med i dag. Men hvis jeg havde, så ville jeg nok følt mig voldsomt irriteret over, at jeg ikke kan stå her på højre side af topstangen, og så hydraulikstangen er på. Jeg skal enten bevæge mig rundt om traktoren foran eller rundt om redskab for at komme herover på højre side af traktoren og afmontere eller montere hydraulikslangerne. Det var rart, at Casio har valgt at sætte mig herover på den anden side, hvor jeg kommer ind og ud i traktoren. Og så har fjernrotaren lidt en træls hældning nedad. Skru nedad, det betyder, at det ikke er helt let at sætte, afmontere eller montere hydraulikslangerne på traktoren. Selve hydraulikpumpen på traktoren yder 125 liter i minuttet. Det er en LS-pumpe. Og når det er mekaniske fjernrotare, vi har med at gøre, så stiller jeg også flowet herudefra med en drejeknap herom bagpå. Man kan vælge at få elektrisk monteret fjernrotare bag på traktoren. Man kan vælge at få op til 4, og så kan man vælge LS-udtag på traktoren. Og så er der lige selve trepunktsliften. Den løfter hele 7,8 ton. Og det er godt nok forholdsvis meget til sådan en lille maksimum 4-cylinder traktor, som vi er i stedet med i dag.
Men jeg er faktisk ganske imponeret over løftekraften på traktoren. Og vi har virkelig sat traktoren på en prøve i denne PowerGear-test, fordi vi er stadig med en rigtig tung Lemken Rubin diskhare. Den her hare kræver en traktor med en frontlift. Det ville have været rigtig fint, hvis jeg havde frontlift på traktoren og kunne have haft en stor frontramme i traktorens frontlift. Nu har jeg en frontlæsser med en rigtig tung siloklo, og det fungerer også ganske udmærket. Selvfølgelig er det lidt problemer, når jeg kører på vejen med haren, men her i marken, der render den fint af sted med haren, og det er faktisk ganske imponeret over på den lille traktor. Men lad os prøve at få spændt haren fra, for nu skal vi altså over en køresilo og køre med traktoren, for det er der, traktoren virkelig er i sit rette element. Når vi skal spille vores frontlæsser af, så er det rigtig, rigtig smart, at vi har hurtigt skiftet hydraulik. Det betyder, at vi altid kan tage hydraulikstangen af, også selvom der er tryk på. Det er tid til at runde af. I PowerGear har vi stævnet læsertraktoren i marken, og det synes vi faktisk, den klarer rigtig, rigtig godt, for der er slet ingen tvivl om, at den traktor bag mig, det er en født læsertraktor. Og det ses blandt andet ved, at traktoren er udstyret med en stiv forakslen, den har mekanisk fjernotag, og så har den altså også lige den her trinløs transmission, og så er den kompakt, fordi den er 4-spænder. Den er eminent her i køresiloen, hvor den virkelig kommer til sin ret, og ved læsearbejde generelt fungerer den rigtig, rigtig godt. Men vi har bevist her i PowerGear, at vi kan altså også godt køre i marken med traktoren. Vi har prøvet traktoren af med en rigtig tung 4 meter Lemken diskhare, og det klarer traktoren faktisk også rigtig, rigtig godt. Man kan sige, at skal vi ud og lave noget markarbejde, så var det måske rart nok med en frontlift. Når traktoren er 4-cylinder, så kan det være vigtigt at hænge noget frontvægt på traktoren, så vi står bedre fast. Man kan altid diskutere, om man skal spare den midterventerede ventil, og i stedet for investere i elektroniske fjernventiler. Hvis traktoren skal køre lidt mere af marken end bare læs, så vil jeg nok investere i de elektroniske fjernventiler, da man så har muligheden for at gå om og simpelthen tage slangerne af fjernventilerne, når du ikke bruger frontlæsserne, og så har du også nogle funktioner i marken, hvor du kan time din hydraulik endnu mere, end du kan på den her. At traktoren er født med en frontlæsser, der synes jeg også, at Maximum fortjener eksempelvis en pedal, så jeg kan hurtigt løfte ret op og ned, når jeg skal ud og ind af traktoren, for det kommer jeg til mange gange, når jeg kører med en frontlæsser. Desuden så synes jeg, at den her små ting med frontlæsseren, hvor vi har nogle knapper, der er placeret på højre B-stolpe, burde flyttes lidt længere frem og sidde lidt mere tilgængeligt. Målgruppen, det er helt klart landets mange mælkeproducenter. Traktoren er all around på bedriften til alle læsseopgaver. Den snille og kompakte størrelse, så den trinløse transmission, det gør den eminent til læsearbejde. Men vi kan altså også godt tage den i marken, når der skal laves såbed til majs eksempelvis. For der kan den altså også godt løfte nogle opgaver.